Hej alle sammen, det er Patrick her fra Gacha-shoppen. Det bliver vores allerførste YouTube-video, jeg kommer til at optage. Og det er faktisk lidt i forlængelse af, at vi har oplevet rigtig mange, som der har spurgt ind til de forskellige produkter, som vi sælger på siden. Og der er blandt andet det her med, at vi jo begyndt at sælge meget kinesisk, simplificeret kinesisk, original kinesisk. Der er en hel masse forskellige ting, og rigtig mange mennesker spørger, hvad er det, og er det noget, der kan noget? Er det værd at lægge nogle penge i? Kunne det være sjovt at åbne? Hvad er det, der egentlig er derinde? Hvad gør det sådan anderledes end nu har man jo allerede også japansk, man samler på, og engelsk om ikke andet. Og hvilken bedre måde at gøre det på, end at jeg faktisk kan have muligheden for at åbne op for et par produkter, vi har bestilt hjem. Og her tænker jeg, at der er ikke nogen bedre måde at gøre det på, end at jeg har en kinesisk 151 box i simplificeret kinesisk, som vi kan snakke lidt om i dag, og jeg kan prøve at åbne lidt op for, og så kan I se, hvordan det er. Den her, den havde det heldigvis ikke så godt, da vi fik den forsendt, så vi fik lige pillet folien af, og jeg tænkte, jeg ville egentlig vente med at åbne, til at vi ligesom kom til det. Så her er den. Og noget, der er værd at vide, hvilket rørende det her sæt, det udkom den 17. januar. Det er noget senere hen, end hvad man var vant til, fordi det var helt tilbage fra sidste år, at 151-sættet blev udgivet. Men de har altid været lidt bagud. Simplificeret kinesisk, det er ved at komme up to date. Traditionelt kinesisk, det er sådan egentlig up to date. Så det er sådan lidt svært i forhold til at differentiere mellem de her to forskellige sæt, om det er simplificeret eller om det er forenklet. Men med det her sæt, så har det kun indtil videre nu udgivet det i simplificeret kinesisk. Så jeg synes, vi skal prøve på at åbne op for boksen og se, om vi kan få nogle gode puls. Der er nogle forskellige, sådan, hvad kan man kalde det, sådan, chase cards, som der er i det her sæt. Det er lidt en blanding, fordi det er lidt for det her 151 sæt, som egentlig vi er vant til i forvejen. Og der står vi faktisk til at have 4 forskellige Pikachu-kort, som der er specielt illustreret af en brasiliansk artist. Og de er nogle super fede kort. Og vi havde dem til salg for en stund, da vi kunne få et par enkelte stykker hjem, men de er jo fuldstændig allerede stukket af i pris. Der er det nye sæt, altså volume 2. Det bliver udgivet 4 udgivelser det her sæt. Og volume 2, det udkommer her, jeg tror det er den 18. april. Og dem kommer vi også til at have inde på vores hjemmeside. Man kan allerede skrive sig op til at få besked lige så snart, at vi får dem ud. Men jeg siger bare, det er et super fedt sæt at åbne. Der er 15 pakker i sådan en her boosterbox, og der er 5 kort i hver. Så det er ikke særlig meget. Og jeg synes bare, vi skulle prøve på at se, om vi kan få åbnet det, og se, om der er noget værd i sådan et her sæt. Jeg kender ikke nogen forskellige art tricks overhovedet. Tværtimod. Vi har en Bulbasaur. Vi har en Poliwhirl. Vi har en Venonat. Vi har en Fearow. Og så har vi et Mewtwo. Og I kan se, de har også de her reverse holo sets med Master Ball og Pokeball sets på japansk. Så er det en hel masse små Pokeballs, som der ligger rundt omkring. Her der har de bare en stor Pokeball, og jeg synes faktisk, det er federe. Det giver et bedre, look, synes jeg, helt ærligt, to be honest. Men ja, som sagt, et reverse hollow pull der. Og som sagt, I må meget gerne skrive nede i kommentaren, om der er et eller andet her, der kunne være interessant for jer, I kunne se på en gang. Vi kommer også til at lave nogle andre videoer, og det kommer til at faktisk være vedrørende nogle frameboxes, som vi også kommer til at have en gang. Her har vi blandt andet en Horsey, vi har en Tangela, vi har en Persian, vi har en Weepinbell og en Tentacle Reverse Hollow Pokéball. Og man kan også få det med Master Balls. Og der er faktisk nogle Master Ball kort, som der går for en god chat, to be honest, med det her sæt også. Fordi at folk er simpelthen så kan man sige, vilde med looket på det. Det har en fin printkvalitet, og det er meget lidt, man ser print errors. Får lidt ASMR her, noget pack ripping også her ved siden af. Men lad os prøve at se en gang her. Vi har en Tentacruel. Vi har en Weedle. Vi har en Dragonair. Vi har en Magnemite. Og vi har en Goldeen. Super fed kort igen.
De er steget meget pris siden sidst vi forhandlede dem. Vi solgte dem til 5,99 per boks, og det var på grund af vores indkøbspris, vi kunne få dem til. Det er ikke så meget tilfælde mere. Vi prøver selvfølgelig at skaffe dem hjem løbende, så vi stadig kan få dem til en rigtig god pris, men lige pt. Så er de fuldstændig stukket af. Jeg synes, jeg så noget hollow om bagved der, så vi får nok lidt noget anderledes at kigge på. Men her har vi en Arcanine, vi har en Poliwag, vi har en Paris, og vi har en Alakazam, og det er jo så en af de første illustrationer, der kom igen. Med Alakazam-kortet, så har det jo faktisk været bandlyst på grund af den der mega-artist. Jeg kan ikke huske navnet på ham, men han fejlede jo en lawsuit mod Pokémon, så Kadabra-kortet ikke kunne blive printet i et godt stykke tid, på grund af den her spoon-bending til mekanisme. Og en Dodrio, tror jeg. Ja, fordi Doduo, det er en pre. Men det var en hollow, så der er lidt lækkert der. Og videre til næste pakke. Så må vi se, om jeg bliver bedre og bedre til at få åbnet det her. Jeg skulle nok tage en saks med, men altså, I må lige cutte mig noget slack. Det er første video. Jeg plejer altid at tage optagelser om og om igen. Men når ligesom pakken er åben, så er der ikke så meget at gøre. Vi starter med en Koffing her. Vi har en Kabuto, og vi har en Lickitung. Vi har en Sandslash, og vi har en Primary. Pokéball. Reverse Hollow. Så det virker som om, der er et hit i hver pakke, man åbner her. Det er jo meget lækkert. Vi havde en kunde, han havde købt en boosterbox, en enkelt. Og på tredje pakke, så pullede han Pikachu-kortet. Det er meget heldigt. Chancen er faktisk ret lav. Og jeg ser, at kortet det går for omkring en... Ja, hvad er det? Sidste kigge, der var det 2600, nu er det 3200. Men det svinger selvfølgelig fra dag til dag. Der er også meget Pokémon-hype for tiden. Der er en Starmie, tror jeg det er. Zubat. Graveler. En Grimer. Og en Machamp. Hollow. Så det... Jeg vil sige så meget, at vi har aldrig nogensinde gjort os i pack openings. Det er faktisk ikke så meget, jeg har åbnet selv personligt, siden at jeg startede shoppen. Så jeg har jo nærmest kun bestilt enten sealed produkter hjem, eller jeg har bestilt enkelte kort over whatsoever. Så det er jo meget rart, at man faktisk kan få muligheden for at pakke lidt op igen. Have en undskyldning for at gøre det i form af videoer, så I ligesom også kan være lidt med på at se, om der er noget. Vi har en Clefable, en Farfetch'd, en Nidorino, en Krabby og en Blastoise. Super fedt kort. AX-kortene, full art. Så det er mega fedt. Det der er med kinesiske kort, det er, at de har samme printkvalitet som sagt på de japanske udvendigt. Man oplever rigtig tit med engelske kort, at der kan holderfoilen være sådan lidt, og teksturen være sådan lidt dårlig. Og som I kan se på kinesiske kort, så har man stadig den originale Pokémon-kort baggrund. Så man har det engelske bagside, og så har man så det kinesiske foran. Og de er jo så også adopteret det her nu med silver boardings på de forskellige. Men jeg synes, vi skal tage den her Blastoise og proppe i noget sleeve. Fordi det synes jeg er jo et hit. Det er super fedt. Kan vi stille den der? Står den fint? Super fedt. Jamen, så langt så godt. Vi har været 1, 2, 3, 4, 5, 6 pakker igen. Så lad os håbe på, at vi får noget godt. Synes jeg allerede, det har været oplevelsen i sig selv, at man kan få lov til at, som sagt, at åbne lidt igen. Men endelig. Fortæl mig nede i kommentarerne om det her med kinesisk TCG, om det er noget, I har gjort jer i før. Eller om det er første gang, I prøver på at kigge ind i det nu, i form af, at vi så småt er begyndt at få produkterne ind på siden. Det kunne være fedt at få at vide til, om der er andre folk, der har begyndt at få en opvækket interesse for det. Jeg personligt synes selv, at det er ret nice, at man kan samle i nogle forskellige, hvad kan man sige, regionals. Og så er der nogle China exclusive produkter, der er super fede. Ærligt. Rigtig mange sådan nogle gift boxes, det kører de rigtig meget i. Vi har en Nidoqueen. Vi har en Pikachu. Vi har en Nidorina female. Og vi har en Butterfree. Og vi har en Bellsprout. Reverse Hollow i Pokéball.
kunne være ret fedt i første video. At man kunne få lov til at pulle Pikachu-kortet. Jeg tror næppe, pullchancen er ret lav. Men det kunne være fedt for content også. Jeg har en Eevee. Jeg har en Machoke. Jeg har en Dratini. Og en Pidgeot. Og en Venusaur EX. Ikke dårligt, ikke dårligt. Vi tager den med. Sætter den sådan noget Blastoise der. Meget passende i forhold til layoutet bag her. Det er en gammel en japansk Nintendo 64 boxart på det allerførste Pokémon Stadium. Og det er faktisk det er ikke det vi kender til i dag. Det første. Det allerførste Pokémon Stadium, det kom på japansk, og det fik vi aldrig nogensinde. Det var kun Japan, der fik det. Det, som der er kendt for dem, som så er, ja, toeren, det er så, ja, igen, det første sæt, som vi fik. Dem har vi også haft solgt en del af inde på hjemmesiden. Og hvis man er interesseret, så er man selvfølgelig velkommen til at skrive til os, så kan vi prøve at finde nogen igen. Vi har en Diglett. Vi har en Caterpie. Vi har en Wartortle. Super fedt artwork, faktisk. Hallo. Vi har en Bellsprout. Og vi har en Jolteon. Hollow. Det er jo vildt, ikke? Altså, jeg synes jo, dengang, da jeg var mindre, da jeg var barn, at pulle en Hollow, det var jo det fede. Og nu skal det hedde Alt Art, SR, Secret Rare. Man får ikke sat pris på de her sådan Hollow-kort her, som der egentlig er. Det er jo egentlig super ærgerligt, synes jeg. Fordi at det er der også en artist, der har brugt masser af tid på at tegne. For eksempel at sige, altså, prøv lige dyrke det her Hitmonchan-kort. Det var super fedt. Okay, fedt nok. Der har vi så Squirtle-kort. Det er sådan meget samme artstil faktisk, som altså Wartortle. En Arena. Og en Electabuzz. Og en Golduck. Reverse Hollow. So far so good. 3 pakker igen. Eller løber jeg? 4 pakker igen. Så var der nok 7 for. Men ja. Jeg kommer til at lave nogle flere videoer på nogle andre produkter, som vi også har på lager nu. Nogle man faktisk kan købe. Det kommer i en senere video, jeg kommer til at lave. De er også super fede. Der nørder man nok lidt mere det, hvad kan man sige, det kinesiske, men det er faktisk en super fed mulighed for at få nogle former for kinesisk Evolving Skies booster packs. Og det kan I høre mere om og se mere om i næste video. Vi har en Pinsir, vi har en Tentacool, vi har en Drowsy, og vi har en Dewgong og en Beedrill Hollow. 3 pakker endnu. Jeg håber, der kan komme et pull. I hvert fald være fedt at slutte af med et eller andet end en Hollow eller en Reverse Hollow, vil jeg da sige. Det ville være meget cool. Vi har en Porygon. Vi har en Kingler. En Rattata. En Lapras. Og en Reverse Hollow. Dodrio Pokeball. Ikke Master Balls endnu. De er også, altså det er der også været pull rate på. Det er jo meget fedt, fordi at i kinesisk, så når sættet bliver udgivet, så laver de sådan lidt en slide, en folder, og faktisk allerede der på forhånd for sådan fortæller procentfordeling i forhold til pull rates og sådan noget. Lidt atypisk, men så ved folk ligesom også, hvad de køber, kan man sige, inden at de gør det. Hvis de tænker, nah, så vil jeg hellere købe enkelt kort i stedet for. Jeg synes, det er meget cool. Jeg har en Hypno, der er en Doduo, Nidoran. Jeg er jo selv en sucker for Nido-linjen, og specielt Nidoking. Jeg har jo haft en... Hvis nogen, i hvert fald i det danske Pokémon-community, har sådan fulgt nogen inde på Instagram way back, så havde jeg jo den der kanal, der hedder King Collector. Jeg er kæmpe Nidoking-fan. Så en lille fun fact der. Parasect og Pidgey. Reverse Hollow, Pokeball. Sidste pakke, you guys. Skal vi
få noget Last Pack Magic. Det kunne være ret cool. Og hvis ikke, så er det også okay. Jeg synes, det har været hyggeligt at få lov til at åbne lidt igen. Det har det altså. Og I må endelig skrive ned i kommentaren. Smid like, subscribe, hit the notification bell. Alt det der BS. I forhold til, at vi kan være motiveret til at blive ved med det her, fordi det er jo faktisk super cool. Der er faktisk lidt noget hollow-foil bagved. Om det bliver en hollow, vi slutter af på, det kunne være meget okay. Eller noget mere, det ved jeg ikke. Vi har en Ponyta, vi har en Taurus, super sådan hyper-realistic design. Abra, mega fedt cool. Seadra, og Raichu hollow. Det er meget cool. Det er fedt nok. Men ja, guys, det blev til sådan 2 hits. Det blev en minus over EX, og det blev en Blastoise EX. Så det var det for nu. Jeg håber, at det har været hyggeligt at sidde og kigge med på, og I har haft lidt af hygge med undervejs. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede med. Og så ses vi næste gang.